så ser vi startområdet her. Og lige umiddelbart, så vil jeg sige, det var nummer 3 spor, der er her. Meget god linje deroppe, altså jeg havde håbet på, at kameraet ikke blev svinet til. Men de er lidt sindssyge i den Aalborgsklasse her, så, eller undskyld, plus 33. Så det bliver lidt spændende. Er det noget pacemakerværk, eller noget af det der, nu er du kommet i en hård glas? Ja, okay. Skal vi lige? Det er så vilde søren, vi har her. Ja. Og den filmer på fuld gardin nogle rutiner og fornuftigt. Prøv at se her. Tingene udvikler sig for dig i dag. Jo, så kan vi lige se det. Så hvis du lige gider lige at holde en lille bitte smule øje med den der, det kan godt være, der går 10 minutter før du ser det. Med en omgang nemlig. Men du får det at se. God inden, hvad er bare, har den glemt at slikke det her, eller hvad? Eller det er bare, jeg har set, så holder en del KTM'er sammen med lidt værktøj med, man kan smide af til dem. Bander du igen, hva'? Det er nogle banner igen, ja. Det er mærkeligt, at det er. God vind. Jo, tak. Ja. Så skal vi lige have den her på, ikke? Du lægger på hovedet for meget til skrå der. Sådan der. Jeg vil sige, det er det. Det der? Ja. Så tak. God tur. Jo, tak, jeg lige måde. De er alle de ledninger nede her. Og hvad med den ledning, højtalerledning, den er gennem godt? Du kan bare når du er færdig. Yes. Jeg kan tage det roligt. Sådan der. Det var 5 sekunder, du sagde. Så nu. Hvad så, hvis jeg kan lyse? den snyder lidt, den der. Men du kan ikke sige, at jeg er med på kameraet. Du betaler for det. Jo. Ej, jeg sætter hovedtopfingeren
første hit. Nummer 1. Det var godt hit. God opvarmning til i morgen. I Svalborg. Det var rigtig fedt. Jeg så også Bravo og kiggede. Vejret er perfekt. 23 grader. Hondaen spiller max. Men det er kun træningscyklen. Jeg glæder mig til at prøve den i morgen også. Det var rigtig skønt. Tak. Det var perfekt. God puls. God afslapning. Så kan jeg se, at drengene har lavet mad. Det er hyggeligt.